Hvis man godt kan lide at spille fodbold først og fremmest, hvis man også godt kan lide at gøre det, hvor det er med fokus på leg, på fokus det med, at vi har det godt sammen, og det man er en del af et hold, så er Pionererne det rigtige sted. Hej. Kunne det have været noget for dig, så skal du være så velkommen. Kom med, vi glæder os til at se dig. Kom og vær nu.